Hiv med flere fingre! Nå. Jeg kan flyve rigtig højt. Hvor lang tid kan du? Hvor lang tid kan du? Hvor lang tid kan du? Fik I et billede? Han optog det. Hun optog det. Han optog det. Tak for lort, mand. Jeg mente altså hun. Skal lade den der. What up? Cause den er så ud. Åbn munden. Okay. Åbn munden. Du bliver så helt dukket.